Halløjsovs og velkommen til den her video. Jeg har nattøj på. Ja, det er det første jeg siger. Men kameraet står på en anderledes måde. Fordi at vi skal lave en squishy hylde væg. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men en squishy hylde, tror jeg bare jeg kalder det. Hvor jeg hænger nogle squishies. Jeg fandt den lige til 100 kroner. Og jeg synes, det var rigtig sød. Og så tænkte jeg, ej, man kan bruge en squishies. Så ja. Og by the way, jeg har vådt hår, fordi jeg har været i bad. Hvis nu der er nogen, der tænker, ej, hvor får man vådt hår. Men ja, jeg tænker bare, at vi går i gang, fordi jeg har virkelig glædet mig til den her video. Så ja. Okay, nu er I lige hernede. Jeg har alle mine squishies her. Så jeg tænker bare, at vi starter med de små squishies heroppe, og så tænker jeg, at de sådan store skal være hernede. Så jeg tænker, at jeg finder min egen på, så man ikke kan se det. Okay. Nu har jeg lige fundet Dem, som jeg kunne finde med nøglering på. Så jeg starter med at hænge de små op. Så Så har jeg hængt nogle af de små med nøglering. Men jeg har faktisk tænkt mig dem med sådan nogle her på. Jeg har tænkt mig, at jeg tager nogle snore og klipper dem over og sætter dem på, så jeg har nogle flere, jeg kan hænge op. Så ja, det gør jeg egentlig bare. Det har jeg faktisk allerede gjort med den her. Men det begynder jeg også at gøre med de andre, der har dem her. Så ja, vi ses efter jeg har gjort det. Så er jeg tilbage. Det tog et godt stykke tid, men ja, det var det værd. Så ser det sådan her ud. Jeg vandt nogle med der på, som jeg sagde før. Så ja. Indtil videre har jeg kun sat dem her på, så jeg tænker bare, at vi sætter de andre på. Så yes. Jeg tænker, at vi tager den her pande. Vi skulle pandebånd medium. Og så tænker jeg, at så tager vi den her piks her. Så tænker jeg, vi tager det båd her. Og så tager vi den første udflyt. Så skal vi ned til den nederste. Og der tænker jeg, at vi starter med den her pandebånd. Den her bæk. Så yes. Og ja, jeg har mange pandebånds. Så tager vi Hernede. den her peach, fordi den elsker jeg. Og så tager vi den her mini-mango. Og så tager vi den her alpaca. Baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Det var så alt for den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe til min kanal. Det vil betyde mega meget. Og ja, jeg er rigtig glad for det. Men ja, som jeg altid gør, jeg elsker squishies.